Kom nu. Til højre, Peppa. Skær Magnus frem. Kom nu. Se det, Chris. Jeg ser, hvad jeg mener, det går lidt langsomt. Altså, der er ikke nogen panik, men der er ikke så meget go på. Nå, skulle der være mulighed for kontramål her. Kom nu, gutter. Kom lige tæm nu. Ja. Ah, nikker. Okay.
skal se en skid her. Hvad er du med at se?
finde, hvad I sagde til at finde, mand. Ja, bare følg ham, tæt på ham! Kom så, Chris. Tilbyd dig. Ja, kan lige gøre mig.